Nu med qinersisartun ikataatimiatsinerni Vælgermødet, og det tredje afsnit i vælgermødet vi skal til at begynde nu. Og nu har de så skiftet deres kandidater ud, og velkommen til de nye kandidater. Og det er jo så den sidste, og der er et spørgsmål fra Arsuk, og det er Cecilie Hansen, som er 73 år, og som har en fisker som mand. Og ifølge Cecilie, så der her i forbindelse med sidste, så er det jo kun en gang ved det sidste valgperiode, at de så er blevet besøgt. Og siden da, der har man så ikke fået besøg, og så derfor så har Cecilie Hansen et spørgsmål. Jamen altså dem, vores kommunalbestyrelse har ikke særlig meget. Jamen så er det jo sådan, at alting skal sendes til nu, før man kan få en godkendelse, og mange gange så får man ikke svar. Det vil sige, at der i forhold til bygderne, som sagt, jamen så er det kun Nuuk, som har hovedansvaret. Jamen derfor så kan jeg så ikke forstå, hvilke rettigheder vi har. Og det vil jeg gerne høre om, hvorfor man har den situation. Det vil sige, at bygdeledelsen, jamen så får de 3.000 kroner. Og der er 3, som er med i bygdebestyrelsen. Altså, de får der bliver afsat 2,3 millioner til bygderne. Og det er så blevet fordelt ud til inden for Sommersog. Og disse her 2,1 millioner kroner, som bliver fordelt til de. Og først fra nu, der redder Michael Ludvigsen. Ja. Hvordan vil I gøre det bedre i forhold til bygdebestyrelsernes muligheder? Vi vil fra Nunatta side, jamen altså det er jo tydeligt her, at vi har et ønske om, at de 18 kommuner skal komme tilbage igen. Altså i forhold til den der fjernstyring, det er for dyrt. Og derfor så synes jeg, at det er jo underligt, at hvis det er sådan, at bygdens folkevalgte får så let i forhold til den ledelse der med de midler. Altså det vil så sige, at disse får langt mindre end selv vores pensionister. Så derfor, hvis man har sådan et ansvar, jamen, så skal det også kunne betale sig, og også at kunne give dem bedre muligheder for at få. Jamen, så vil jeg gerne spørge, hvordan vil I forbedre deres arbejdsforhold? Jeg synes, at det er, altså dem, som er i yderdistrikterne, er jo bare således, at når man tænker på, der siger der går et Altså, de bliver jo sendt videre til de store byer. Og jamen, så ved vi godt, at det er nødvendigt med, at man skal delegere ansvaret ud til bygderne og yderdistrikterne. Og derfor så synes jeg, at det er passende også at gøre det på den måde. Og Martha Abelsen fra Siumut. Vi har lagt vægt på fra Siumuts side, at man også skal have et nært samarbejde med bygdens ledelser. Det er meget vigtigt, at man til hverdag også skal kunne tale om de her problemer og udfordringer, som de har, og lytte til deres forhold. Jamen altså, de her bygdebestyrelser, det er jo så også dem, som også skal kunne være den forlængede arm til kommunalbestyrelserne, som også går den anden vej. Så på den måde, så skal man jo så sørge for, vi ved godt, at man også har nogle planer om, hvorledes man også skal mødes med bygdernes befolkning, altså borgerne derude. Og hvordan kan man så planlægge sammen med dem om, hvordan?
hvordan vil I så eksempelvis med bygdebestyrelserne vil altså kunne forbedre deres forhold? Jamen, kommunalbestyrelsen er jo netop dem, som også giver dem, som skal give dem, kommunalbestyrelsen skal altså give dem fuldmagt til at kunne gøre det. Ikke kun omkring sport, ikke kun om underholdning, men også omkring de daglige ting og den daglige drift. Og det er jo så dem, som skal have en aftale på, således at man giver dem fuldmagt til at kunne gøre det. Og det er jo noget, som kommunalbestyrelsen skal sørge for at give videre. Og så er det fra Adassu Edvard Geisler. Hvad tænker I omkring bygdebestyrelserne? Altså med tanke på det, jeg synes, at det er nødvendigt med et klart svar. Først så vil jeg sige, at Adassu partiet, som ønsker at arbejde med mennesket i centrum. Så derfor så er det ganske nødvendigt, og også bliver nævnt, at med tanke på de arbejder, hvor man så ikke kan svares med det samme. Altså det er jo på den måde, at det er blevet bundet op på mange måder. Det er nødvendigt, altså at det er således sådan, at enhver sag skal kunne besvares inden for 5 dage. Og det skal være således på den måde, og man har set det flere gange, at altså nogle gange så er der nogle sager, som bliver syltet med over et år. Hvordan vil det så sikre jer, at inden for 5 år, det står allerede med loven der, at man skal også på den måde. Lad mig tage det som et eksempel. Nu er situationen så dårligt i Østgrønland, det er, at man ikke engang får besøg fra de folkevalgte. Altså nu prøver man på at så nedlægge så vidt muligt mange af disse ting, fordi at man ikke har givet ansvaret videre ud til dem. Det vil så sige her i forbindelse med disse ting, at det er forlænget arm for dem, som er i kommunalbestyrelsen. Hvordan vil I benytte jer af de her bygdebestyrelser, som er den forlængede arm? Jamen altså, det er jo, altså, vi er jo bygget på love. Det er jo så det der med, at man altså der vil jo arbejde med at forbedre disse forhold, som allerede står i loven. Ja, altså de her i Sommerså Kommunes, jamen eksempelvis, så er det jo ganske få personer, hvis man ikke skal glemme dem. Jeg har sagt, vi arbejder med lovgrundlag. Altså nu, altså det er jo det der, man bliver nødt til, at sagsbehandlingen skal forbedres. Og endnu et af der artikel altså også med brændt. Hvad er det, vi skal gøre med bygdebestyrelsen? Først så vil vi lige nævne, at der her i forbindelse med den situation omkring coronasituationer, jamen altså det er jo således, at så kom borgmesteren til Arsuk. Jamen altså, man mødes med dem hver 3. måned, og man har så afsat de her 8 millioner, således at det inden for deres rammer også fordeler dem. Jeg kan så nævne her i forbindelse med bygdebestyrelserne, jamen altså, de kommer jo også til nu, eksempelvis omkring det der med, når man begynder at lave budget for dem. Så vi lægger vægt på det arbejde omkring. Jamen, hvorfor er det således, at Cecilie, som nævner, at de får, altså, der bliver skyldet omkring deres situation? Jeg ved ikke, hvilken grundlag. Jamen, jeg ved bare, at arbejdet kører, og den planlægning, der kører. Altså, nu har man så et eksempel her, at der her, altså, det bliver eksempelvis nævnt, altså, der er nogle trapper, som er 50 år gamle, og som er i gang med at blive, altså, de er ikke blevet nævnt. Altså, der er utroligt mange ting, som man kan nævne omkring situationen i Arsuk. Altså eksempelvis omkring disse trapper, som er 50 år gamle, som ikke er blevet fornyet, og de så ikke er blevet fornyet. Hvordan kan man så behandle disse ting? Og hvordan kan man så gribe ind i disse ting? Lad mig lige først sige, at vi har bygdekoordinatorer, og det er jo så her i forbindelse med, altså de arbejder jo tæt sammen med dem. Altså, jeg ved ikke, at de her trapper, om det er kommunens, eller om det er noget, som er privat ejet. Selvfølgelig skal man i forbindelse med den sagsbehandling,
så skal man jo selvfølgelig sikre, at det er vigtigt, at man også sørger for, at disse ting også bliver sikret. Og Justus Hansen fra Demokratisk omkring omkring Arsuk. Jamen altså, vi har besøgt den, og det er ikke sandt, at det ikke er blevet besøgt. Og også det der med, jamen altså, det er jo ikke kun det der med, at det kun er nu. Jamen altså, det er jo således også det der med, at det er jo også sagerne, som også bliver. De har deres egne midler, og de har også et budget, og vi tager det med fra kommunalbestyrelsens side, således de også får ting. Jamen, hvad er det for noget, som Cecilie Hansen savner? I er kun kommet en gang, og det er jo så ifølge hendes udsagn. Altså, det har måske været sådan, og desværre. Jamen altså, jeg kan jo ikke se, om det er sandt. Jamen, hvordan vil I så have en større åbenhed over for et samarbejde med bygdebestyrelsen? Vi har altså en bygdekoordinator, og det er jo så også dem, som også skal kunne henvende sig til, og de kan komme med deres spørgsmål til kommunalbestyrelsen. Altså, det vil så sige, at vi har et udvalg, som også arbejder med disse ting. Så derfor så har jeg lidt svært ved at forstå omkring disse spørgsmål, som bliver bragt tilbage. Så derfor så mener jeg omkring det der med, at de har et godt samarbejde i kommunalbestyrelsen. Selvfølgelig kan man sige, jamen altså, det er jo... Ja, altså, med tanke på fremtiden, så kan vi sagtens være med til at kunne samarbejde med disse bygdebestyrelser. Og fra Nadaraq, hvordan vi så gør det derfra. Først så vil jeg lige først nævne, at Nadaraqs kendetegn, det er jo så, at de ønsker at arbejde med bygderne. Cecilie, tak for et meget tydeligt spørgsmål, og jeg kan forstå, at det ikke er kun Arsuk, som har det problem. Det er altså det der med fra kommunen Rafik, som så er jo et stort område, og desværre så er det jo således, at så er arbejdet altså utroligt langsomt, og mange gange og ofte så får man ikke svar. Altså, så synes jeg, at vi skal, når vi bliver valgt ind til kommunen, så bliver vi nødt til at være enige om, hvordan vi skal have en mindste ting, således at vi kan kunne tale med dem om, hvordan situationen er. Altså, vi bliver nødt til at komme ud til dem, som arbejder med ting, således at vi kan komme med det bedste. Det vil sige, at I gerne vil samarbejde med dem, ved at komme tæt på dem, ved at komme ud til dem. Jamen altså, jeg synes, at vi skal forhandle også, at vi bliver nødt til også her i forbindelse med den næste valgperiode, og hvordan de enkelte bygder også skal kunne besøges. Og tak til Nadaraq, at det ikke kun er havnen, men I vil gerne samarbejde med det. Og så går vi videre til den næste spørger. Jeg står sammen med Mia Nielsen. Og det er jo så omkring børnearbejdet, og altså, vi ved godt, Mios undersøgelser, så ved vi godt, at der findes en utrolig stor negligering af børnene fra forældres side. Og så har vi hørt, det som jeg gerne vil, det er omkring børnearbejdet. Altså, det er samarbejde med forældre. Hvordan vil I forbedre samarbejdet med forældrene? Det kan jo ikke være rigtigt, at man i forbindelse med, at det kun er omkring skolerne, som har børn, som er omsorgssvigtet. Der må også være nogen, som er blevet omsorgssvigtet, som også er i vuggestuer lignende. Omkring det der med at forbedre Martha Abelsen, hvad vil I gøre? Vi har lagt på det fra Siumuts side, og som også er blevet nævnt,
at der i forbindelse med det, jamen så skal man sikre arbejdet omkring børnearbejdet. At man også skal have tidlig indsat, og det er jo noget, der sker i vuggestuer og lignende. Og vi ved jo så også godt, der findes en udfordring blandt medarbejdere. Altså, vi ved jo godt, at man får bedre pædagogernes indsatser omkring. Jamen, altså, de har jo så også deres lønninger, som også er ganske udfordret, fordi hvordan kan vi så sikre at have en tidlig indsats omkring med tanke på børn, hvorledes at man også skal sørge for at have nogle kurser? Det kan være, at vi ikke har det. Altså, der er andre kommuner, som har nogle erfaringer, så derfor så synes jeg også, at det er vigtigt, at kommunerne skal kunne samarbejde på tværs af kommunerne. Hvad vil de så gøre? Som sagt, grundlæggende, altså hvis det er, om det er børnehjælpere og medhjælpere, ja, så skal man løbende have nogle kurser for dem. Altså det er jo det der med fastholdelse af den arbejdskraft, som er så nødvendigt, og derfor så er det også nødvendigt, at man på den måde også skal sikre økonomien, også fordi at man på den måde også skal kunne fastholde dem. Jamen, så synes jeg, at der skal ske en forhandling, således at man kan lave en løsning på den måde. Der bliver også nævnt omkring MIOs undersøgelse, også i Østgrønland og disse ting, som ikke er mangelfulde. Hvordan vil I så fra kommunens side så sikre jer disse forhold der? Jamen altså, hvordan vil I så gøre det? Hvordan vil I sikre disse ting? Jamen altså, man skal sikre sig på den måde. Altså i forhold til det der med de forhold, som man har med børnene, det er jo også noget, som man også på den måde også skal sikre børnenes forhold. Altså det er omkring, altså vi skal også sikre omkring tidlig indsats. Det er jo noget, som allerede også bliver benyttet, er jo noget, som skal så vidt muligt spredes ud til alle kommunerne. Så derfor så er det jo kun et spørgsmål om, hvilken vilje kommunen har. Derfor så vil vi fra Siumuts side arbejde på, at vi nå det. Vil I gerne finansiere det? Jamen altså, det er jo, selvfølgelig skal vi jo så også lave en ny prioritering. Ja, tak. Og så går vi videre til næste nyt, der redonder fra Michael Lødelsen. Vi har her i forbindelse med de her forhold, som også er blevet nævnt i forbindelse med valgkampen. Og vi har jo allerede set, hvordan det er i forbindelse med ungdommen og børns vilkår også. Jamen altså, der findes utrolig store udfordringer blandt de unge. Eksempelvis, jeg har min første barnebarn, som er 23 år, og som min yngste, som er 2 år. Inden for vores familie, jamen altså, jeg er tilfreds med de her børn. Altså, det er jo ikke dem, som... altså, vi kan jo ikke bare... Det, som jeg gerne vil nævne her, det er, at der skal ske nogle ændringer i forhold til dem, som vi har tabt på gulvet blandt børn og unge. Der er alt for mange unge, hvor arbejdet måske... Vi bliver nødt til at se indad. Også vi bliver nødt til at se indad for at kunne ændre disse forhold. Og det er nødvendigt. Altså, der er mangel på arbejdskraft. Hvordan vil I lave en løsning? Vi kan ikke bare blive ved med at sige, at der er en mangel på arbejdskraft. Altså, vi bliver nødt til at arbejde på at lave en struktureret arbejde omkring, altså, og Finn Carlsen fra Nederland. Jeg har en børn, men jeg er bedstefar, så derfor så går jeg 2 gange for at hente og så bringe ud til børnene. Altså de her forhold, der er omkring, jeg synes, at altså, til trods for, at de har mange, som ikke er uddannede, men som hjælper til. Men altså fordi dem, som er uddannede, fordi de har dårlige lønninger, så søger de andre steder hen. Så derfor så er børnearbejdet, altså, det er i en meget udfordret situation.
Altså forældrene, de kommer jo med deres børn klokken 8 om morgenen, og så klokken 4. Jamen, så har vi tillagt arbejdet blandt børn. Der har vi lagt ansvaret højt blandt dem, som arbejder i Jamen altså, jeg synes, at det er på tide, at vi også forbedrer disse arbejdsforhold, der er omkring i vuggestuer og lignende. Jeg synes, at det kan nok, fordi at det der med arbejdet blandt børn skal alt forbedres. Hvordan vil I så gøre det fra kommunens side? Jamen altså, vi vil, når vi kommer ind til kommunen, så vil vi selvfølgelig være med til at arbejde på, hvordan vi får nogle løsninger. Derfor skal vi forbedre disse forhold, der er omkring ting. Jeg synes, det er nødvendigt, at vi også på den måde også skal sørge for, at vi bliver nødt til at arbejde på, og så tage dem tilbage, som er søgt til andre arbejde. At der sundt reformere angående børns og ældres forhold. Ansvaret for børnene er hos forældrene. Vi har i Atassut en plan om, at vi skal etablere en forældrehøjskole, således at vi kan skabe vej for løsning af de problemer, der eksisterer. Overskriften nu lyder, at forhold, der gør sig gældende i børneinstitutioner. Børn er i børneinstitutioner, og der er mangel på arbejdskraft. Hvordan vil I, når I kommer ind i kommunen, skabe vej for en løsning for disse? Jamen, løsningen ligger lige i, når vi snakker om børnenes forhold på forskellige planer. Også ved mangel af arbejdskraft, der vil jeg have mulighed til at kunne udtale, at grunden til at mangel på arbejdskraft er forsømmelse af ens arbejde på grund af tømmermænd. Det er jo disse skyld, at der er mangel på arbejdskraft. Mange gange. Dem må vi drøfte åbent, uden at beklæde det med tabu. Så derfor er der behov for, at vi tilpasser os på lige plan med det øvrige rigsfællesskab. Og Inuit Ataqatigiit, Inger Olsvig, hvad vil I gøre? Jamen, vi har udfordringer omkring arbejdskraft på forskellige områder, omkring servicering af børn. Men decentral pædagoguddannelse har vi afsat særlige midler til, således at vi vil etablere flere lærepladser. Men vi har også problemer. Når de er færdiguddannet, jamen så går de over i den private sektor, fordi der er mere i løn der. Og der får de også fri bolig og forskellige goder. Der har vi så forsøgt at løse det på den måde her. De varme hænder, de vil få en tjenestebolig i forbindelse med ansættelse. Når vi snakker om serviceringen af børn, der mener jeg, at en tryg servicering af børnene, hvis vi skal opnå det, så må vi gøre forskellige tiltag. Først, så må vi over for forældrene, en rådgivning over for forældrene, der er mere klar, må vi også have etableret. Deri ligger også, således vi har måleinstrumenter til at kunne måle børnenes tryghed. Jamen, hvordan vil I rette op på bemandingsmæssige problemer? Vil I ligesom Siumut prioritere? Jamen, det er for at skabe den arbejdskraft, at vi har afsat midler til decentral uddannelse for at etablere flere lærepladser. Og der har vi også gjort tiltag til at skabe for eksempel boliger til de ansatte, de varme hænder. Tak. Justus Hansen, Demokratit. Det er ret lønnet, Radila, så madumani. Det er med redder vi, er nok sådan noget, så bliver sin i god ud. Nu der er lige med ret, vi så er ret bare sin nej med slut. Det er et slutraut, der går sådan, du mig at doktor Sartor Swarm, men kan jeg ikke så lige særlig ret, der var mig. Das Demokratien i uafut, så i går op.
анигаасануинатсимми перорсааsun акиссарсиат амерланерусут аап аллориарпугут кисианни сулиамигаатеқараққаагут ассаакиссалаартут сулиссуккумаллугит коммуними қануилиуссависи тасса акисуссааффик уна ангайоққаат акисуссаасу пингаарнерпааппут тасса илақутарит аама катсорсарнеқарсиннааппу маани коммуними илақутарит сугиусиманнингитсу перорсаанерме эққаминник инериарторнерми илаатиссиннаангоққуллугит тасса мераққеримми меққериммут атуарфиммуллу икаарсаарнерни аллориарнерник илиусеқарфигисиннаангорлугит тасса ангайоққаат меққауллааккуарфини пингасун меққеримму тунниуттарпаат таава меққеримми сулисуссаалеқиффиусуин пааринеқартарпут перорсаасуни амигаатеқартуин пааринеқартарпут тааннақану илиусеқарфигиссаорпут тасса сулисуффеқарниккут аторту атуарассаарнеруниссаагуниартариақарпарпут аама периарфисситтариақарпугут аллат аама илинниагақангиккалуарлутик суллиссиллаққиссут суллиссерусуттут периарфисситтариақарпагут мераққеривиннук меқеривиннуллу суллерсиссиннааққуллугит соммерсууми аама таамаалиулерерпугут тасса сулиилиусеқарнерусоқаанга пиккорисигалуттуиннарсиннаавгут илинниартуарпугут питсаанерусуми суллиссисиннаалерниссамут. Og næste spørgsmål. Vi snakker, Niels Boersen har et spørgsmål, der har med bygder. Der er jo mange bygder i Kommune Rafik, som også disse bygder. Hvad har man tænkt sig omkring deres fremtid? Som det siges, Kommune Rafik, som også er der mange bygder. Og der er forskellige frekvenser på, hvor de folkevalgte besøger dem. På den baggrund, der er de agterudsejlet. Her i Nuuk, der er der ingen fare på færre. For eksempel, der er mangel på rekreationsfaciliteter i bygderne. For eksempel, vi har Kabislit i Nuuk, hvor der er lakse. Jamen, der kan man kun gå ind og bade. Der er ingen faciliteter. Hvordan vil I udvikle bygderne? For eksempel med tanke på Kabislit som en turismefacilitet. Har I tanker om at udvikle? Fordi Kabislit er meget velegnet til turisme, nemlig. Tak. Første svar fra Siumut, Martha Abelsen. Værsgo. Vi kan sige i forhold til den forrige spørg omkring forhold i Arsuk. Jamen, det er vigtigt, at Kommune Rafik som også laver en planlægning, der er meget vidt og vidt spredt. Jamen, vi skal ikke fratage folk en udvikling, hvor man fratager ansvarsområder fra folk, så de bare skal stå og vente. Omkring folkeskoleområdet, der kan vi tage det eksempel, at folkeskoleelever, de bliver flyttet til storbyerne allerede, når de er 12, 13, 14 år. Under coronapandemien, der forsøgte folkeskolelærerne undervisning via internettet, fjernundervisning. Så derfor må vi til at tænke på, at hvis vi kan opnå, at børnene de er hos deres forældre yderligere et år i forhold til i dag, bare deri vil vi have opnået store ting. Udviklingen skal udvikles yderligere, således at bygdebestyrelsen, man skal i samarbejde med bygdebestyrelserne, altså gøre kommunalpolitikken meget mere klar og opnå forbedringer. Hvad Kabislit angår, der har man altså Kabislit har lakseopdræt, så at sige, som den eneste her i landet.
Jamen, der må vi altså fra kommunalbestyrelsen vores værdier der, skal vi kunne værne om nemlig. Det må kommunalbestyrelsen arbejde for. Og Justus Hansen, demokratisk, værsgo. Das som man som dunga til klorati sin ordentlig klasse med i klasse mod et lortom miut nu mugar tariarun ni goput ilniar tisum ilniar simasum pitsasum beqalom ni go nu mugar tariarun lutik ila rotta trimat tariarun luit tässä pitsaso angusa tässä kommunalbestyrelse suliroloneren angusa men nu nagar 5 miut da amma ordentlig klasser til nammassisinnavat nu nagar 5 minni illuqarfiliaqqaartariaqaatik ordentlig klasse 9. 10. klasse наммасиарторлугит тасса ама ангаёққааминнииссина илниарлуарнерусиннааллутиллу сули ангаёққаатинаёрлугит тасса коммунини илниартитсисугут суми тамаани наюгаат нутартерникууагут атугаат питсангорсарниарлуги илниартитсиллуарсиннааниссаагуниар qanu illusi nunaqarfiit ineriartortinnerusиннаавагут таамаиллуи нунақарфиммиу иллоқарфимму тariaarulluit таасса иммиккоортуни пилерсаарутеқарпугу инериартортитсинермут нунақарфиа таасиаккаарлуи тамааса пилерсаарутисуусут аллассимаффи фигисаанник таасса таакку атуарлуи писсанганартууппут исумақарлуиннарпунга таакку атуаққаалаартариақартут оқариартортигани нунақарфиилиусеқарфиинеқангитсут. Og så fra Naleraq, Finn Carlsen, værsgo, som jeg sagde i starten, at Naleraq finder bygder og yderdistrikter meget vigtige. Bygderne affolkes løbende, men selvfølgelig, hvis befolkningen fraflytter deres bygder af egen fri vilje, det er jo en mulighed, de har. Men vi må jo skabe muligheder for udvikling i de enkelte bygder og yderdistrikter. Her bliver det taget et eksempel, Gabisiklit, hvor der er muligheder for lakseopdræt. Måske vi kunne fra Gabisiklit etablere en vej ind til indlandsisen, måske skabe mulighed for turismeindtægter af den vej, og redde befolkningens udviklingsmuligheder der. Hvad med fangstmuligheder for lakse der? Jamen hvis... Vi må altså værne om muligheden for at kunne fiske laks derfra, men det kan man måske organisere. Jeg anser muligheden for at etablere en vej ind til indlandsisen fra Gabisiklit. Det kunne være en god, optimal løsning for at tiltrække turister. Og nu er der Michael Louisen. Ja, omkring Gabisiklit. Jamen, Gabisiklit, det er altså en naturskøn område. Jeg mener også, vores bygder delagtiggøres alt for lidt i udviklingen. Turismevirksomhed i bygderne jamen der bliver vi ikke delagtiggjort, som demokratiet siger. Jamen der bliver udviklet i bygderne. Lærerne får renoveret deres boliger. Jamen jeg mener personligt, vi kan ikke sige, at det er optimalt. At borgerne i Gabisiklit, dem vil jeg hellere hjælpe med at kunne give dem mulighed for at udvikle sig selv. Men selvfølgelig, når vi får vores store lufthavn, så vil de få mange besøgende. For dem, der ved det, de vil besøge. De skal skabes mulighed for at udvikle deres erhverv. Hvordan vil I undgå affolkning? Som jeg sagde, erhvervssættere og dem, der har lyst til at starte op selv. Vi har jo set i Sakrak og i Rørdan, hvordan iværksættere, de har fået en sund økonomi op at køre. Der er også andre bygder, der er i stand til at udvikle sig erhvervsmæssigt på optimal vis. Og at der sult gejsler, det er meget vigtigt for vores liv at have havpattedyr og fisk til føde. Evnen til selvforsyning. Fødevarestyrelsen, hvis vi henter den hjem, så er der masser af muligheder. Røget fisk, røget kød, tørfisk,
tør torsk. Det fordi vores fødevarestyrelse er til udenlands, så er vi ude af stand til at handle med vores egne grønlandske proviant. Det er derfor, vi fra Atassut side vil hente ansvarsområdet hurtigst muligt, således at vi kommer til at være i stand til at give dem værktøjer, således at vi kan udnytte vores havdyr på optimal vis. Hvordan skal vi skabe vej for dem? Vi skaber vej. Vi har mange gode muligheder nu. Man kan snakke helikopter nu, men hvis vi organiserer transportmulighederne mere optimalt, så vil vi opnå forbedringer for bygderne. Også dem på østkysten, også i Sydgrønland. Det er på landsplan, at vi opnår forbedringer på feltet. Og Inuit Ataqatigiit, Inger Olsvig, hvordan skal vi udvikle bygderne? Ja, tak. Først omkring udvikling af bygderne, og omkring fornyelse af bygderne. Jamen, disse projekter, de er igangsat. Erhvervsudvikling er igangsat. Planlægningen omkring det er iværksat. Og i tæt samarbejde med borgerne i bygderne. Og de kører nu. Og jeg kan nævne omkring kapacitet, at Ejsfjord Lodge, en hotel, der skal etableres. Og det har vi også drøftet indgående i vores møde i kommunalbestyrelsen. Og omkring elven med lakse, der har vi forskellige planer taget op omkring måske en bro over og beskyttelse af det seværdige der. Det er en plan, som borgerne i Kabisillit har taget med kyshånd. En plan. Og omkring hotelplanerne der, den vil jo blive drevet på, så at sige. Vi er i gang med disse planer. I Røddersuatiet, eller Fiskenæsset, der har vi også gode planer i gang. Der er en Serinnarik-projekt i Fiskenæsset, hvor planerne kører. Og i sidste 4 år, inden for sidste valgperiode, at hvorvidt med tanke på børnene, jamen der har vi altså rekreationsfaciliteter, vi har etableret i bygderne. For eksempel i samarbejde med fiskerne og fangerne, hvor de sammen med børnene er på rekreative tiltag. Skal I bibeholde disse projekter, tiltag? Jamen, de projekter, der kører, de skal bibeholdes selvfølgelig. Og demokratisk, meget kort. Der sammenhænger altså linjer, der er sidst i lavet til kort udsluttet. Amma kan blive lidt berettiget ud. Der går noget nu i klokket. Amma er klart til baseret på ud. Men så kunne du sammen jeg synes ikke ud. Amma og altså der er bare nu når finde dunge til slå. På når server rapport. Altså så kan de bigger på ud. Biller så ikke. Og nu netter af Michael. Jamen, lovninger kan vi ikke bare lytte til, uden der gøres realiteter ud af det. Vi har hørt, hvordan kapacitet de er blevet agterudsejlet. Vi må til at tænke anderledes. Vi kan ikke bare love at fremkomme med tomme ord. Når vi kommer ind, så skal vi altså opponere imod tomme lovninger. Jeg mener, at vi må udvikle bygderne. Minutterne gik stærkt. Lad os afslutte med 1 minut fra de enkelte partier. Først demokratisk. Når jeg siger, at der kan værsgo, Justus Hansen. Tak til lytterne og vælgerne. Jeg er fra Østkysten. Jeg er fra østsiden af vort land. Vi er 5, der fremkommer fra Østkysten til kommunalbestyrelse. Og der mener jeg mener, at vi har gjort vores. Det er vigtigt, at demokratiet kommer ind igen. Vi har projekter. Alle sammen selvfølgelig. Vi kan samtale med alle partier, men selvfølgelig også. Nogle af partierne er vægrer imod samarbejde, men selvfølgelig.
Jeg har været medlem fra 2008, og de mål, jeg har opnået i Dordogne, Bamiut, Dasiler og selvfølgelig og i Nuuk og i øvrige bygder, glæder jeg mig over. Lad os husk på demokrati, når I går til valgurnerne den 6. Tak til demokraterne. Og Magda Abelsen, Siumut, værsgo. Kære borgere, vælgere i Kommunerafik Sommersår, og dem, der skal til valg for første gang i deres liv. Vi står frem fra Siumut for at i samarbejde, i tæt samarbejde med befolkningen. Vi rækker hænderne frem for at brede ansvarsområder ud, således at I kan påtage jer ansvaret efter jeres behov som individer, at I gives mulighed for at gå i gang med udviklingsarbejde i samarbejde med os. Vi står frem fra Siumut. Vi er 22 kandidater med vilje for at samarbejde med alle øvrige kandidater, som vi vil alle 19 samarbejde for at opnå samarbejde omkring kommunens arbejde. Husk Siumut. Og Nalerak Finn Carlsen, værsgo. I Nalerak er vi 13, der stiller op til valg for Kommunerafik Sommersår. Kommunen. En kærkommen kommune. Venlig kommune. En kommune, der servicerer befolkningen på bedste vis. En kommune, der bliver styret decentralt. Der er nem at henvende sig til, vil vi etablere fra Naleraks side. Fordi vi vil arbejde med mennesket som det centrale. Vi vil opnå en udvikling på lige fod alle vegne i kommunen og skabe erhvervsmuligheder alle vegne i kommunen. Men selvfølgelig har vi mulighed for at samarbejde med alle øvrige kommuner i partier i kommunen. Kun ved samarbejde kan vi opnå optimale resultater. Jeg ønsker jer alle sammen et godt valg og tænk på Nalerak. Tak. Og nu fra Nunattaqitorn Michael Louisen, værsgo. Det er vores første kommunal valgkamp i vores parti. Hvis vælgerne beslutter, at vi skal være med i samarbejde på mange felter, der kan vi se, at der har etablering af kommunerne. Jamen, vi mener, at storkommunerne skal splittes op igen. Jamen, forholdet mellem Nuuk og Dasiler og Itlaqortoormiit. Jamen, det forhold, der er der, kan vi ikke acceptere. Der er alt for langt fra hovedbyen til de øvrige byer. Selvfølgelig, hvis vi bliver valgt ind, så er det en kendetegn for Nunattaqitorn, at vi vil være mælere i forhandlinger. Tak. Og nu fra Atassut, Edvard Geisler, værsgo. Atassut er et parti, der er erhvervsvenlig, der anstrenger sig for at servicere enkelte familier, ældre og handicappede. Vi har en målsætning, at de serviceres på optimal vis. Der vil bane vej for at uddannelsesmuligheder. Vi stiller op til kommunalvalg og landspolitikken, fordi vi finder, at individet bliver taget som det centrale, at der stiller frem for at servicere med mennesket i centrum. Det er vælgerne, der har magt til at vælge kandidater ind. Det er på høje tid, at Atassut får et medlem i Kommunerafik Sommersår, for vi stiller op med mennesket i centrum. Tak. Og således kan vi takke Atassuts ordfører, hvad jeg vil sige, og Inuit Ataqatigiit i Kommunerafik Sommersår. Alle borgere vil jeg sige til. Nærdemokratiet. På baggrund af nærdemokratiet skal vi udvikle vores kommune.
således at fra spædbarn af til gamle mennesker, de kan leve trygt. Inuit Ataqatigiit finder det meget vigtigt med åben politik og åben forvaltning. Det finder vi vigtigt. Det er for jer, vi stiller os op. Vi lytter til jer, og i samarbejde med jer, der skal vi køre udviklingen videre. Den enkeltes værdi forskelsbehandler ikke. Vi har alle værdi. Vi er alle velkomne. Kommunetrafik som så skal være familievenlig. Og hvis du er enig i det, så stem på Inuit Ataqatigiit. Tak. Og således er vi igennem sidste valgudsendelse til kommunevalget herfra nu. Husk på, vi sender igen i morgen omkring forskellige overskrifter i forbindelse med kommunalvalget til kommunetrafik som så. Der er der forespørgsel af partiledere, og det er i morgen kl. 15. Tak til vælgere og kandidater. Tak for jeres deltagelse. Kan I få en god aften.